cool. Så vi ved, så har Pylos kommet med et forslag om, at de begge to skal være med at være så sure mod hinanden, og det bliver så svaret på, og så læser jeg op for os fra linje 285. Det der var svaret, der fik af den stærke drog Agamemnon. Gamle mand, hvad siger du mig der, kan du gerne have ret i. Men denne mand gør krav på at hæve sig over os alle, herske over os alle, bestemme som drot for os alle, hunse med alle, men ikke enhver vil lade sig dette byde. Selv om de evige guder har gjort ham god med lanse, skal han derfor have lov til at fremtælle sådan et skældsord. Og det Agamemnon siger sådan set er, at Achilleus vil sådan set være en tyran, og han var sådan set hulse med alle og fungerer som en konge. Og udelukkende fordi at hans evner med sværd og skjold er så gode, så skal han ikke have særbehandling, så han kan sige sådan nogle skældsord. Og så læser jeg højt igen. Prompte fik hans far af den lysende kæmpe Achilleus. Man måtte kalde mig både kujon og jammerlig usling, der som jeg bøjede mig for dig, i alt hvad du giver mig besked på. Sligt kan du byde andre, men mig skal du ikke forsøge at kommandere med. Jeg tænker, jeg lyster dig ikke. Og det Achilleus siger her, at man kan kalde ham alt ondt ting i verden, hvis det er, at man nu ser ham bøje sig for alle de beskeder, som Agamemnon siger til ham. Og det er forfærdeligt. Så siger han så derefter. Men der er én ting, jeg vil have dig til at nøje mærke. Hverken med dig eller andre, der sådan tager gaver tilbage. Hvad der i øvrigt er ved min velfærdrede sejler, deraf tager du mig slet intet og fjerner det uden mit minde. Vær så god, prøv du blot. Se, så alle kan se, det er alvor. Da skal de blodet med det samme stå og sorte et sprøjt om mit lanse. Du er lige i gang med at optage, fuck sake. Og det han siger, det er, at han sådan set ikke vil gå i krig for noget pigebarns skyld, som er den konflikt Agamemnon selv har lavet. Og ud fra det, så siger han også, at han tager alle de der gaver tilbage, krigsbytter tilbage. Men han må simpelthen ikke gå hen til Achilleus' egne sejlbåde og tage noget uden af hans accept. Ellers så vil han vise, at det er alvor, han mener, og han vil simpelthen dræbe ham ved at skære hans halvt sår. Ja, efter så hidsig strid, knummende ord med hinanden, rejste de sig fra det møde, hvor de rejste sig, og med det var mødets maskine opløst. Så altså, de rejste sig og skældnord og gå hen til deres skibe. Peleus søn gik blot til sin lejr med langlige skibe, fuldt af Menetios søn og sit mandskab, mens Agamemnon nu lod sit hovedskib trække ud i havet fra stranden. Altså Peleus søn går hen i sin lejr med en langlige skibe, mens Agamemnon han sætter et hovedskib ud fra stranden. Valgte en snes til at ro og lod heksabomben til guden laste. Han bragte en personlig vane krydses til sæde. Så gik den snille Odysseus ombord som skipper på færden. Dermed var alle på plads for at skubbe med stiger. Altså de laster skibet med en stor offergave og sejler ud fra. Er det ikke med mænd først? Med mænd over offergave. Ja. Men Agamemnon gav alle besked på at tvætte sig rene. Alle tælte sig rene og kastede snavs af havet. Oprøret lydefri heksumber til Foribos og Potter. Både tyr og ged brændte i denne øde. Altså, Agamemnon beder sit folk om sin besætning om at vaske sig, og de smider snavs af havet, hvorefter de offrer
hekatom det hele til guderne med ild og